10 stykker. Det er ok. Det var igennem. Ingen problemer der. Dine vandmarkeringer, de to du har, de er også ok. Du har lige den første. Den bliver smidt lige foran dig. Ja. Men ellers ok. Din vandmarkering, også ok. Den løber lige på den forkerte side af, der er ikke så meget vind, men den kommer lige tilbage. Flot markering. Ikke noget der. Dit sø derop, det er ok hele vejen igen. Du henter 5 stykker fra alle, eller fra hele dybden af søet, så der er ikke nogen problemer der. Der er alle farverne, så det er fint. Dit samarbejdsevne, det er ok. Vildbehandlingen, den ligger lige et stykke over på land derovre på vandet af, ikke? Ja. Men tolling, vand og land, det er ok. Fart og stil er ok. Næse- og vildfindningsevnerne, det er også ok. Ro på post ok. Fri ved fod er ok. Dit skud er ok. Og sådan det sammenfattende, det er godt ført. Arbejder godt igennem hele prøven, har jeg skrevet. Men du får en anden præmie på grund af den derovre. Ja, den lægger den simpelthen. Men det er godt, men det er en anden præmie, det er også penge. Godt. Der er ikke noget af det her, der skal have. Jo, den får du senere. Okay.